Okay, Pemi her igen. Ny reaktion. Og det er nu officielt Sivas season igen. Ny single med ham og Hans Philip. Den hedder DeLoreans. Og hvad skal man forvente? Super smash hit, som måske ikke taler til mit hjerte, men som kommer til at ligge nummer 1 i et godt stykke tid. Mange af jer kommer til at elske det. Eller hvad går de efter? Første tanke er sådan, at de rammer noget 80's pop vibe eller andet. DeLorean, som også er den her bil her, som jo, hvad er den egentlig primært kendt fra Back to the Future filmene. Men ja, jeg skal lige se faktisk, hvem har produceret den. Det må Reza næsten have gjort. Er det ikke ham, der stadigvæk er på mange Sivas ting? Ja, den er produceret af Reza og en, der hedder Skies Beats. Så ved jeg ikke, om det er det der med, at man har fundet et beat på YouTube, og så har man været inde og justeret i det og finpuste det og omarrangeret det, whatever, alt sådan noget. Det ved jeg ikke, hvad det er. Jeg kender i hvert fald ikke de Skies Beats. Skriv, hvis I kender til Skies Beats. Lad os høre DeLoreans. Jeg kunne ikke finde lyrics allerede nu. Den er også kun lige ude nogle timer. Nu skal jeg have den hørt, og så må jeg lytte så godt efter, jeg kan. Jeg forventer en masse gode referencer. Lad os se. DeLoreans, Sivas, Hans Philip. Let's go. Yeah. Sick the way, way up, way up. Stoner. Sick the way, way up, way up. Way up, yeah. Way, way up, yeah. Way up, way up, way up. Okay, hør. Okay, 40 sekunder er noget, som er sådan lidt freestyle, demo-agtigt. Og det er faktisk pisse spændende, fordi at jeg ved stadigvæk ikke, hvad jeg skal forvente fra sangen. Men han når også at sige, okay, hør. Så let's fucking get it. Okay, hør. Denne rejse har været lang, jeg skulle lige finde mig selv. Har fået en datter nu, vil aldrig kalde dig bitch igen. Baby, kom forbi, når du har lyst. Vi kan bare se friends. Vis mig, hvilken benefits du giver din bedste ven. For denne tid har været et challenge, den har været intens. Skør at se, hvor mange mennesker, der bare følger trends. Forførte med SMH's camera lens. De tog vores frihed, mens vi kiggede på som mannequins. Kæmpe saftig booty, big body bends. Og den der hemmelige ingrediens, der kaldes excellence. Har min playlist på repeat, mens vi kører mod ind. Du hører os tog imod verden, der kom main events. Minute after minute, nyder hver moment. Det femte element, sendt fra Labohem. Hiroshima cake, femmer skal bevæge mig som en præsident. Nu er vi ude af fucking med. Ved du, hvor jeg skal stoppe den henne, fordi han bliver bare ved jo. Super interessant, meget sådan freestyle-agtigt det her. Ellers også han starter med at sige, men nu har jeg fået en datter, så nu vil jeg aldrig kalde dig bitch mere. Når man lige skulle finde sig selv. Så han er på sin grown man ting, men der bliver stadigvæk rappet, og der bliver lige nævnt noget med en big body bends og sådan noget. Han kommer også med en stikpille til de her folk her, som sådan egentlig bare følger trends og sådan noget. Ja, og apropos det, så var det netop ikke en 80'er lyd, som jeg egentlig forventede. Men det var den forrige, hvad var det den hed? Push It to the Limit. Men DeLoreans her lyder i hvert fald sådan totalt freestyle-agtigt. Det lyder som noget, nærmest sådan fra et I don't know, Drake-univers eller sådan noget, det har gør ikke det. Men den måde beatet er sådan melodisk og dejligt, men også sådan tonet ned. Og så har rapperen eller rapperne noget, de bare skal have off their chest på en eller anden måde. Jeg synes, det her er meget spændende, og ikke som jeg lige sådan forventede med første øjekast her. Jeg skal høre videre. Minute after minute, nyder hver moment. Det femte element, sendt fra Labohem. Hiroshima cake, femmer skal bevæge mig som en præsident. Nu er vi ude af fucking Matrix, ligesom Morpheus. Tilbage til fremtiden i DeLoreans. No. Har ventet på at vinde, skifter retning ligesom Scorpions. For det meget min musik. Og præcis, DeLoreans, Back to the Future. Og hvad sker der så nu? Noget chopped and screwed eller andet? For det meget min musik, vores relationship er deep. Masken på som MF Doom og min playlist på repeat. Jeg er usynlig som en ghost, hjertet skipper ikke. Blev MF Doom også lige droppet der? Lyt godt efter, det her er fucking interessant, hvad sker der? Det er dejligt at blive så overrasket, ærligt talt.
For the mommy music, vores relationship er deep. Masken går som MF Doom og min playlist på repeat. Jeg er usynlig som en ghost, hjertet skipper ikke beat. Har en cirkel fyldt med goats i en verden fyldt med shit. Har en cirkel fyldt med goats i en verden fuld af sheep. Ja, yeah, tak, man. Åh, det er så rart at få noget, som ikke lyder som alt andet, der bliver droppet. For det meget min musik, vores relationship er deep. Masken går som MF Doom og min playlist på repeat. Jeg er usynlig som en ghost, hjertet skipper ikke beat. Har en cirkel fyldt med goats i en verden fyldt med sheep. Nu mit liv lige så let som en bris. To billetter og en chat til Belize. Swipe kort, men jeg kan. Okay, lad mig bare sige det sådan her nu. Altså, tanken i mit hoved er lige nu, den skulle bare have været cut efter de to minutter her. Men lad os se, hvilken ting Hans Philip har til os. Nu mit liv lige så let som en bris. To billetter og en chat til Belize. Swipe kort, men jeg kender ikke pris nu. Jeg får bundet sne på min tv-skærm. Held kun en anden på vores VCR. Var det koldt, måtte vi tænde komfort. Jeg får bundet i lys på min VCR. Nu er det big baggage, jeg skal ikke tilbage. VVS, ingen blikken slær. Fuld fuck, fuck, jeg er ikke tilbage nu. Det er derfor jeg er det, som jeg har. Jeg holder mit udøj på, inden jeg går. Det er for jeg er det, som jeg har. Da, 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 da. Jeg ærger mig rigtig meget over, at den sidste del her blev sunget, fordi at Hans Philip jo også, det ved vi jo fra helt gammel tid, også kan rappe. Altså han ved for helvede, hvad det drejer sig om, når du skal putte pen to paper, eller når du går ind i den der notice-app der og får skrevet ild, fordi han siger også på et tidspunkt, eller men nu er det baguettes, jeg skal ikke til bageren, VVS, ikke blikkenslageren. Baguettes er jo det her ord for de her vilde diamanter her, og han snakker altså ikke om det der franske baguette der. VVS Diamonds også, men ikke blikkenslæren, altså ham der skulle ud og fikse de toilet og rørene og alle de her ting her. Og det er nogle gode sådan rap tekniske ting at komme med de her sådan sammenligninger og metaforer og sådan noget, men så netop også ikke til bageren, blikkenslæren. Altså, hvorfor bliver det ikke rappet? Det er det eneste jeg tænker på. Men det her, det var awesome. Det her, det var fucking awesome. DeLoreans er super interessant. Fucking freestyle type single. Og overhovedet ikke den type single, man lige forventer, som skal like carry et album. Der var det netop, da jeg så Sivas og Hans Philip, så tænkte jeg sådan, okay, nu rammer de 80'er ting. Du ved, Blå Himmel, du ved, part 4, whatever, let's go, du ved. Det her, det var overraskende, det her, det var super interessant. Skriv endelig, hvad I synes derude. Sivas season er startet. Let's fucking go. Tak fordi I ser med. Peace.